Som om der ikke var kampe nok i her i december måned i England, altså også med det tætte juleprogram, der venter her om halvanden uges tid. Ja, vi skal lige så skal vi lige have smidt en kvartfinalrunde ind i Carabao-Cup. Og der er jo selvfølgelig masser af Premier League-hold i morgen, Arsenal Tottenham, men altså her tirsdag, Leicester mod Manchester City. Ja. De mødtes jo i præcis samme runde for et år siden. Ja. Og jeg har skilet til den kamp i forhold til mit spil. Fordi City vandt jo Carabao-Cup i sidste sæson, men undervejs var de igennem to straffesparkskonkurrencer for overhovedet at komme frem til finalen. Det var mod Wolves, der dengang spillede i den næstbedste række. Og i Leicester. Ja. På samme bane, der sluttede det 1-1. Så det var altså ikke totalt gnidningsfrit, at de kom frem mod den der titel. Og skal de kunne rammes, så må det være i de her stadigvæk forholdsvis tidlige runder i pokalturneringerne. Også tænk på, at de røg ud mod Wigan fra League One i FA-Cup'en. Også i en udkamp. Så jeg har tilladt mig at tage chancen på, at Leicester ikke taber her og spiller et kryds. Og i øvrigt, man kan jo spille den der et kryds variant i tre forskellige varianter. Der er handicap 1-0, der er dobbeltchance, et kryds, og så er der Asian handicap plus 0,5. Det er præcis samme vedmål, men i talende stund er det tre forskellige odds. Vælger du den, der hedder Asian handicap plus 0,5, det er det højeste odds, 2,85. Det er en smarte lille notis. Jeg har også skælet lidt til sidste års kamp. Jeg kunne godt forestille mig, at Leicester måske investerer en lille bitte smule mere i den her kamp. Og få lov at komme i semifinalen i Carabao Cup. Manchester City, de er jo afsted i både i ligasammenhæng, men nu, ja, lige nu. Ja, det er de jo ikke. Afsted. De er jo, hvor de skal være. Og, de presser sig en del mere i ligaen, end de blev på samme tid sidste år. Og de er videre i Champions League. Og det her, det er jo selvfølgelig titler, og det er altid godt at skrave pokaler til sig. Men altså, der bliver nok ikke tudet alt for meget på Guardiolas kontor, hvis de ender med ikke at gå videre herfra. Jeg prøver så der. Jeg synes, et kryds til 4,75 med tanke på, de spillede uger sidste år. Og det her med, så skal vi forlænge. Det er jo ikke ligesom i FA-Cup'en med ny kamp og alt det her. Nej. Så jeg går efter en gentagelse til flotte 4,75, men holder lige indskud i ro, indtil jeg helt har styr på, hvem de to manager sender på banen.